Det er blevet tid til dagens spørgsmål, og dagens spørgsmål er, hvis du var en sko, hvilken type vil du så være? Spørgsmålstegn, yeah! Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske Brumbærs min kanal. Velkommen til. Det er et sted, hvor jeg forsøger at lave indhold til voksne, og vi rammer fredag for dit vedkommende, for det er torsdag for mit vedkommende. Min bedre halvdel sov hos mig i går. Det var onsdag, og det var hyggeligt. Det er altid godt at lige... Altså, jeg glæder faktisk for at sige det mildt, ikke også? Jeg glæder mig helt vildt til, at vi skal flytte sammen, fordi så er der ikke sådan noget som det her til morgen, hvor vi... Altså, der var den mulighed, jeg kørte hende hjem i går aftes, eller går hjem i går omkring spistid, da hun kom med køretøjet. Og så er der en anden mulighed. Det er, at hun bliver kørt her til morgen klokken 5:10 står vi op, og så er det ud af klappen og afsted med hende, og så er det hjem med mig, og så er der 20 minutter, hvor jeg kan ligge og lave ingenting, og jeg kunne bare ikke falde i søvn. Men når jeg vågner klokken 5:37, så kan jeg lige nå en powernap. Men det er så også fordi, det er slukke ud og så ind igen. Her til morgen, der lå jeg bare og kiggede op i loftet og tænkte, fuck, jeg falder ikke i søvn der. Det gør jeg ikke. Jeg falder ikke i søvn. Og i går aftes, der skrev Yberfyrsten så til mig og siger, Brian, du skal lige have en tur over på et vognløb, der går til Aalborg. Hvis du har brug for et tank, så tank i Terndrup. Og så tænker jeg, så gør vi det. Fordi så får vi det ud af verden. Så der bliver dagens spørgsmål. Ja, det er også rigtigt, men jeg ved sgu ikke lige, hvornår fanden det lander. Fordi at han har gjort det, så er der mindre redigeringstid til mig. Og det vil sige så, at der kommer en skoletur ved middagstid, der kommer den tur her, og så er spørgsmålet, hvornår jeg er hjemme igen, er det en 10-11 stykker, så skal jeg ud af klappen igen, når klokken er ved middagstid, og så tror jeg, hvis nok måske muligvis ikke, at jeg når hjem igen. Før vi spistid, eller før jeg er færdig. Der er en enkelt dreng, der ikke er med. En pige, hun er syg, og nu vil jeg bare lige kontrollere. Det ved jeg sgu ikke. Er der nogen grund til at kontrollere? Nej, hun skriver nok, eller ringer nok og siger, at de gerne vil med. Fordi det bad jeg hende om. Og hun sagde i går, at hun stadigvæk havde det ikke særlig godt. Og så melder jeg ind til hende, og så siger jeg kan godt lide den funktion, eller den form for sygemelding, der hedder, jeg sygemelder, og jeg raskmelder. Ja, men skolen og sådan noget, jeg forstår det godt, og jeg synes selv, det er pisseirriterende. Fordi hvorfor skal man bruge så meget tid og energi på det? Hvorfor kan man ikke bare sygemelde barnet i skolen og raskmelde barnet i skolen? Nej, man skal fandme gå ind hver eneste dag. Jeg synes godt nok, det er latterligt. For at sige det som det er. I går på streamen, og det vil sige, at det er onsdagsstreamen, der var der min bedre halvdel, hun lige stak snuden ind et par gange, fordi at hun... Fordi Jimmy, eller Stender, eller lidt ned i tempo, det gør ikke noget. Hvad søren, Christian, den har jeg da ikke set, tror jeg ikke. 12 timer siden, 112 visninger. Jeg kræfter dem godt gået, Christian. Det er dygtigt, drengene der, man. 12 timer, 112 visninger. F.A. Lad os lige se. Vi klokken her. Bum. Og hvis man kan leve af sin hobby, det var en af de her ting her i går, tror jeg nok det var. Hvis man lever af sin hobby, har man ikke et arbejde. Sådan ser jeg på det. Altså, hvis du ender med at tjene penge af det, hvis du ender med at tjene penge på det, og hvis du ender med at leve af det, om det så er din hobby eller ej, så ser jeg det lidt som din hobby. Men igen, det er jo forskellige synspunkter, og det er det, der er det gode ved os mennesker. Det er det jo altså. I det her tilfælde, så Stender Painting, han kunne godt tænke sig at sidde og male dagen lang, og det kan jeg sgu egentlig godt forstå, fordi der er noget beroligende i det for ham, kan jeg huske, han fortalte mig. Men nu svarer han bare på det her, og han synes ikke en hobby, der går hen og bliver til et arbejde. Der er vi ikke enige, og det er sgu også okay, det skal der være plads til, og det må man gerne. Man må gerne ikke være enige. Vi kan være enige om at være uenige. Er det ikke, som man siger? Det tror jeg nok. Det er noget smart noget. Det er sådan noget fancy noget, de unge der gerne vil have. Men pointen her, det er bare, at han svarer på den fra i går, og jeg har ikke fået svaret ham. Jeg vil ønske, at jeg kunne leve af min maleopgave, men sådan er det desværre ikke. Nej, hvordan fanden kunne man egentlig nogensinde fordi det er jo en unik niche, og den er kendt verden over, men alligevel
kan man ikke leve af den. Det er faktisk lidt synd. Det er lidt sur numse, synes jeg faktisk. Jeg ser intet negativt i at kunne leve af det, man elsker og er god til. Og det vil jeg så give ham ret i. Altså min hobby her, ser jeg ikke som noget, jeg er god til. Jeg kan bare godt lide det. Jeg synes, det er fedt. Og at det så ikke er noget, folk de er enige med mig i, at jeg er god til, eller jeg kan lide, eller hvad fanden man nu siger. Det er okay. Jeg gør det, fordi at det giver mig ro i hovedet. Det her, jeg tømmer ud. Det her, jeg har det godt. Og det her, jeg får luftet ud for de her mærkværdige tanker og tankegange, jeg har, og hvad dertil hører. Så det synes jeg er super fedt. Han skrev en kommentar mere. Diskussion er negativt ladet, og det vil jeg gerne give ham ret i. Men det er min bedre halvdel slog det op i går på streamen, onsdagsstreamen, for at lige imødekomme den her kommentar, fordi jeg vi diskuterer lidt en gang imellem, og så siger hun, det er ikke, vi diskuterer ikke. Og diskutere er ikke en øvbøv. Vi fik en overraskelse i går. Hvad fanden var det var? Nej, diskussion var ikke... Nej, diskussion var ikke negativt ladet. Diskussion var faktisk en positiv ting. Så kom debat, så kom skænderi. Vi havde dem alle tre op og vende i går på streamen, og kom faktisk frem til, at skænderi er faktisk værre end nogen af de andre. Skænderi er faktisk... Selvom du ikke gør det højlydt, så er det der, hvor du forsøger at ramme dine modspillere på følelser, og du har gjort det her, så nu gør jeg det her. Altså, man forsøger hele tiden at overgå hinanden, og hele tiden være efter hinanden, og sådan noget. Det er faktisk noget rigtig lort. Og der har jeg også tit sagt, så nu skyder vi efter hinanden, det indstiller vi lige, og så lader vi lige være med det. Og det er vi faktisk begge to fuldstændig enige om, at det skal vi lige lade være med. Fordi det er nemlig noget med, at du forsøger at såre den andens stolthed og noget. Men det hele det var på streamen i går, så jeg kan selvfølgelig referere til den og så sige, kom ind og se streamen. Men nu får han lige nogle hjerter her, og så har jeg sådan set svaret lidt på den her til morgen. Så er det godt. Yeah. Så har vi fået en ny abonnent, der hedder Frederik Hansen for 10 timer siden. Så det vil sige, at nu er vi oppe på formodentlig 806. Okay, den har jeg ikke set. Jeg havde tænkt 805. Men den tager vi lige en skærmbillede af. Sådan. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har en idé om, at jeg vil på et tidspunkt line helt lortet op ved siden af hinanden på min tidslinje, og så vil jeg så lave en video ud af det. Så jeg vil smutte, og så ses vi senere til dagens spørgsmål et eller andet sted. Jeg ved sgu ikke, om det bliver på tankstationen, eller hvad fanden det bliver, men dagens spørgsmål venter derude. Så vi ses senere. Hej så på dag så. Velkommen til parkeringspladsen. Yeah. Jeg vælger ikke at tage over tanken, fordi jeg så en grund til det. Fordi at vi har... jeg går ud fra, at han ikke ændrer på dagen i morgen, og hvis han gør det, så er vi udskidt. Og så er vi rigtig meget udskidt på mandag. Men så må jeg bare køre over tanken i morgen aften. Lige nu kan jeg godt klare dagen i morgen og i dag, fordi jeg plejer som regel at tanke fredag på vejen hjem. Det vil sige her, det er, at det er blevet tid til dagens spørgsmål. Yeah! Lad os få dagens spørgsmål. Du skal da ikke have et yeah der, men nej, det skal jeg sådan set ikke. Det er blevet tid til dagens spørgsmål. Det er blevet tid til dagens spørgsmål, og dagens spørgsmål er, hvis du var en sko, hvilket type vil du så være? Spørgsmålstegn. Yeah! Det er eddermame mærkeligt spørgsmål. Det er ikke et godt spørgsmål. Det er eddermame mærkeligt spørgsmål. Men vi er nødt til at tage den. Vi er nødt til at tage den op. Det gør vi. Vi tager den op. Ja. Der er 2 skotyper, der melder sig. Hvorfor melder de sig? Jo, men det er fordi, den ene, det er den, der hedder en sund fod, en sund sko. Og jeg kunne godt tænke mig at være en, der passer på andre folks fødder. Ikke fordi jeg tænker fødder er sexet eller noget som helst. Men til at starte med, så tænker jeg løbesko, fordi jeg selv hungrer efter at komme ud og løbe. Men det tror jeg egentlig ikke er så fedt, fordi en løbesko har en kort levetid, hvis du er hos en rigtig løber. Hvis du havner op i hænderne på en rigtig løber, så har han 3-4 sko, som han bruger for at... faktisk en 3-4-5-6 sko eller sådan noget andet, for at hele tiden have bevægelse i skoene. Altså for at hele tiden have en udskiftning af sko. Så han løber i nogle forskellige sko for ikke at få vabler, for at skoene ikke bliver overbelastet og ødelagt.
Og hvis du så løber sådan en maraton hver anden dag, eller hver dag, eller et eller andet den stil, så har du jo en seriøs nedbrydning af skoene, og en stor slitage på skoene. Og det vil sige, så er de sko hurtigt brugt op, så derfor tænkte jeg, nej, løbesko bliver ikke mig. Dermed vil jeg hellere være en sund sko, fordi en sund sko passer på folks fødder. Og i det, jeg tænkte det, så tænkte jeg også, jamen jeg vil faktisk egentlig også gerne være en sikkerhedssko. Fordi den passer nemlig på folks fødder. Den er jo med sådan en næse, en stålkap derude foran, og sømværn nedenunder. Og jeg tror, jeg har haft den her sko i 10 år. Okay, det er måske til den gode side. 5-7 år har jeg haft den her sko. Og den sko her, den har gjort mig glad i meget lang tid. For den er både skridsikker. Når man egentlig kigger på den, så synes jeg ikke, den virker særlig slidt. Den virker måske beskidt, men ikke slidt. Mønstret er intakt. Så det synes jeg er bare mega fedt, men samtidig så er det en blød sko at gå i. Og samtidig er det en sikker sko at gå i. Så det synes jeg skulle være meget godt. Når det så er sagt, så vil jeg godt tænke mig at være en sund sko. Ikke måske nødvendigvis lige en sandal, men Ecco-sko siges jo skulle være gode, og så vidt jeg ved, så er de også i stand til at skifte sålen ud på sådan en sko, så du kan bevare din sko og gå i den endnu. Ja. Yeah. Så det er jo faktisk de 2 sko, jeg vil vælge. Og hvad for en af dem, jeg så helst vil vælge, det har jeg lidt svært ved. Jeg har lidt svært ved at sætte fingeren på en af dem, fordi så tror jeg faktisk, jeg vil sikkerhedssko. Sikkerhedssko, ja. I hvert fald sådan en sikkerhedssko som den her, som er blevet brugt i så mange år, hvor den gør mennesker glade i lang tid. Det synes jeg kunne være fedt. Det kunne jeg godt lide. Det kan jeg godt forholde mig til. Det lyder som en god plan. Sådan, så er vi det. Alligevel så tog det der om, så det der spørgsmål der, det må jeg nok sige. Nå, ja. Ja. Som sagt, min bedre halvdel af mig, vi sov sammen i går. Og jeg tror nok, jeg fik sagt her til morgen, at jeg glæder mig til noget, men jeg tror ikke, jeg fik sagt hvad. At jeg glæder mig til, at vi flytter sammen, netop fordi, at så skal vi ikke have den her transporttid imellem hinanden. Altså, så bor vi sammen, så har vi samme adresse, der er ingen transporttid. Jeg vil ikke sige, at der er penge at spare, men der er tid at spare. Der er tid at være sammen. Og det synes jeg er fedt. Det synes jeg godt, det kan jeg godt lide. Jo, det kan jeg godt lide, jo. I går ind på streamen, var der en, der kom ind og sagde undskyld for sin opførsel her den anden dag. Og sådan noget synes jeg skal have en chance nummer 3, eller nummer 2, eller hvad fanden man siger. Så det får hun. Men er man næsvis eller et eller andet i den stil, så altså nu er det ikke alle, jeg snakker om, men en bestemt person, specifik bestemt person, eller hvad film man siger. Og Kuglefrøen, han var lige inde på streamen i går og sluttede af derinde, så det var fedt. Jeg sad og gik min taske igennem, og fandt noget nyt udstyr og prøvede at sætte det på. Jeg fik en Lightweight M4. Det kan vi godt lide. Det skal vi lige huske at sætte nogle dimsedutter på i aften, når vi kommer hjem. Eller skal hjem og streame, når jeg engang skal streame. Og så vil jeg lige sige, at der streames ikke i februar. Så er det sagt. Jeg streamer ikke i februar. Altså, vi siger det der med, at det er spændende. Det bliver spændende, når vi flytter sammen. Selvfølgelig bliver det spændende. Det bliver fuld af udfordringer. Der er masser af ting, vi ikke har oplevet med hinanden og sådan noget. Og der er helt sikkert også noget rod og noget, som man skal vende sig til, ligesom jeg har rod hjemme med mig, som hun har vendt sig til. Altså, hun har så haft væsentligt større omgang i min bolig, end jeg har haft i hendes bolig. Man kan sige, at hendes hobby har været flytbar. Det har været hækleri. Ikke hylgeri, men hækleri. Ja, og så Og så har vi været meget hjemme med mig, fordi mit redigering og min computer og video og alt sådan noget, det var hjemme hos mig. Så i stedet for, at jeg skulle flytte det ud af huset og så videre. Jeg er spændt på at se, hvordan jeg får tingene til at gå op i en større enhed, når jeg flytter i nyt studie. Fordi for mit vedkommende, så jeg kunne godt tænke mig at minimere mængden af plads, jeg bruger. Fordi der er ingen grund til, at jeg har så meget plads og bruger så meget plads. Både med grøn skærm og med... Men det er fordi, jeg kan ikke forstå det der spild, der kommer på mig. Og det skulle helst ikke være der. Men der er jo ikke afstand nok til grøn skærmen, til at spild kan undgås. Og så tænker jeg lidt om jeg skal have lamper placeret anderledes. Sådan så de lyser ind fra siden af. Fordi lige nu, der står de og lyser mig op og skærmen. Og så har jeg så nogle flere lamper til at ligge rundt omkring og stå rundt omkring for at lyse det op. Det kunne jeg godt. Jeg kunne godt tænke mig at minimere det til 2. Det må kunne lade sig gøre, at det kun er 2 lamper, der lyser på mig og skærmen. Det håber jeg i hvert fald. Det er min store, det er min stue udgangsplan, tilgangsplan, indgangsplan, plan. Så må vi se, om det hænger sammen. Det bliver også
irriterende skal sidde og slås med. Og det er det der med, at jeg godt kan lide, når ting de virker, så virker de bare. Og det har det rigtig godt med. Jeg er pisse irriterende, når ting de går hen og ændrer sig, eller forandres, eller der sker et eller andet, sådan så ting gør noget andet, det de skal gøre. For eksempel mit kamera, de gange, hvor det kamera det har forandret sig. Og så har jeg siddet og pillet med farven og rodet med farven, og så er det gået op for mig, at jeg mangler at fjerne et lys i loftet, eller kameraet skulle et eller andet sted bare nulstille, så det vil sige, at jeg skulle trække USB'en ud, og så sætte USB'en ind igen. Altså, der er nogle ting en gang imellem, som irriterer en, og som man et eller andet sted ikke tænker over, fordi det sker ikke så tit. Og når det så endelig sker, så sidder man og ærger sig over, at man gjorde noget, man ikke skulle have gjort. Yep. I dag så plejer jeg som regel at køre hjem, og jeg plejer at køre over forbi tankstationen og så videre, men i dag har vi fået en opgave ud fra Bælum til Aalborg af Yberfyrsten, som skrev til mig i går aftes, hvilket man et eller andet sted kan undre sig lidt over, hvorfor fanden han gjorde det. Altså, jeg tænker, den mand, han holder aldrig fri. Det synes jeg er lidt vildt. Min bedre halvdel var landet, vi havde fået noget at spise. Jeg var på vej til at gå ind for at streame, og så landte der en besked på min telefon, hvor der står, at jeg skal lige sådan. Hold op. Det var lige godt grov. Kuglefrøen var som sagt på streamen i går, og en lille times penge, hvor han var inde og slagt alt. Men det er fedt nok et eller andet sted. Jeg steg til level 38 fra 36 i går. Mit kort er ved at være tømt, så jeg er begyndt at tage opgaver forfra for at ligesom at kan få de der XP. Så jeg har sat niveauet højere op på det. Ellers så sker det ikke det helt vildt. Glæder os til at flytte sammen. Og vi nærmer os uhyggeligt meget. Og jeg skal have sat huset til salg. Ja, der sker godt nok meget. Der skal ske en helvedes masse mere. Jeg skal først tænde 50 derovre i Bælum. Så der er altså lige noget tid til. Men jeg tror, jeg vil løbe for tanker, jeg godt. Ikke godt ved dele, men jeg synes, så begynder jeg bare at gå i ring. Og det har jeg gjort før. Og så bliver jeg også træt af det selv, fordi jeg skal også selv sidde og klippe det fra. Og det skulle samtidig jeg overse og overhøre noget, hvor jeg tænker, hvornår sagde jeg det? Og man kan ikke rigtig finde det, fordi det er sådan en rimelig ensform. Mand, han sidder bare her og laver ingenting. Jamen, jeg har ikke så meget at sige, enten jeg er godt tilfreds med tingene, som det kører. Og det bliver dejligt med en... Jeg glæder mig faktisk til at flytte sammen, det gør jeg faktisk. Totalt mærkeligt, jeg ved det godt. Tak fordi du kiggede ind, tak fordi du lyttede med her på... Tak fordi du lyttede med her på videoen. Tak fordi du så med her på videoen. Det skulle vist være optimistisk. Optimistisk. Galant, hvis du er derude, så vil jeg gerne vide, hvordan jeg kan komme i kontakt med dig, fordi jeg har et spørgsmål til dig, og det er rimelig sent hen i videoen, det ved jeg godt. Det kan godt være, at du kun kommer på om søndagen, det ved jeg sgu ikke. Jeg kan godt tænke mig at vide 2 ting. Hvor lang tid tager det for dig om at løbe din loot-rute? Det er spørgsmål nummer 1. Spørgsmål nummer 2. Vil du tage mig med, hvor vi udelukkende looter den rute, som du har, og løber den så hurtigt du kan, eller hvad fanden man nu siger, så kan jeg optage det på video, og så på den måde, så kan jeg jo så også gå ind og se den video igen, loot-rute, og så bliver det klogere. Spørgsmålstegn. Det kunne jeg godt tænke mig. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig det. Altså, det må alligevel være en god rute, når man har valgt at lægge den, og gå den eller løbe den hver dag, tænker jeg. En umiddelbar tanke herfra. Tusind tak for nu. Mit navn er Brian, og det her det var den danske Brumbass, min kanal, hvor jeg forsøger at lave indhold til voksne. Kan holde dig munden og glad indtil næste gang vi ses, og så husk at holde den flyvende og knald hamrende god weekend. Moin.